Det var en vigtig en. Knudsen er over for Ritter. Pia Larsen arbejder. Knudsen indlæg. Flans. Ja. Han har også forlænget sin kontrakt med Viborg frem til 2020. Er Viborg med afslutning. Moses. Ja. Tophold. Men nu er det lige den her, som jo er en meget, meget afgørende, skal man sige. Og Luati kommer på den rigtige side her. Så bør der komme en god mulighed nu. Ja. Det er blokeret af... Så godt blokeret af Reise. Men den lever endnu. Og igen kommer Luati derind. Der vil man gerne se lidt mere initiativ fra, hvis Vejle virkelig skal blive farlig, så skal der komme noget fra ham. Nej, en god sikkerhed. Kort sat Ramadani. Oh. Og Pia Larsen med skrive hælser ud, så glider han. Og Pia Larsen går i bunden, Elbers, og så bliver der... altså 20 karantæten er som tophold, det er meget, ikke? Det er rigtig meget. Der kommer Viborg, den glimrende spiller tilbage. Hvor er det godt ellers. Ej, hvor er det tæt på. Rigtig, rigtig godt Sivebæk. Der skal nogle enkeltmandsaktioner til at nedbryde de fem dernede. Jespersen. Købes noget ind en anden vej. Men de har et stærkt defensivt fundament, om det er nok til at rykke op. Tja. Nej, Knudsen. Sosa, så er det farligt, så er det 1-0 til Vejle. Og igen, efter en dødbold, de kan bare det her, vejlenserne. Utrolig vigtige åbningstræffer igen, at en af de her tre stopper, det er Rasmus Lauritsen. Det er de tre målscorer, de tre, der spiller til 0, og de tre målscorer, der er på holdet. Stærke for standardsituationer. Der, han kommer helt fri. Det kan umuligt komme bag på Viborg, at det er de tre, de skal passe på, og alligevel. Jeg lægger op til scoringen i Esbjerg efter et frispark. Der er mulighed Vejle, og det burde være blevet 2-0 der. Spiller sådan her rimelig hurtigt, fordi Branca er så fri, som han er. Nøj. Faktisk lidt af en overraskelsesmanøver, de kommer med der. Ja, det var det. Og det var Viborg slet ikke forberedt på. Nej, de havde ikke kalkuleret med, at Sosa vil bruge det med hans dyreste fodboldspiller, Diego Maradona på det tidspunkt. Men hans far var faktisk på den overgang verdens dyreste fodboldspiller. Her var det Viborg, der afslutter. Første sådan alvorlige, og ikke så voldsomt. Vejle-kaptajnen mister bolden. Men når alligevel er det ikke presset på Sosa og Ramadani. Ja, han kom som et fejeblad, Ramadani. Han skovler bolden frem. Og her fløjter Mikkel Redder af i tre meget, meget vitale point til drengene fra Nørreskoven. Og hvad de betyder, får vi illustreret her. Rasmus Lauritsen, som vi havde med nummer 4 i billedet, matchvinder i det her så vitale opgør for østjyderne. Ja, de spiller sig op som klar favoritter til at tage den direkte oprykning. Så efter en frygtelig, frygtelig nedtur anden halvleg mod Roskilde for en uge siden, og tænker, ej, det holder slet ikke. Så vinder de to helt vitale kampe med 1-0 begge to. Og i dag, jo, altså uden tvivl, kan man sige.